Energiniveau-diagrammet for H-atomet. Diagrammet forklarer, hvor meget energi der skal til for at få et elektron i grundtilstanden N er lige med 1 til at exciteres op i en højere energitilstand. De kommer fra grundtilstanden i første skal, N er lige med 1, og bliver ramt af en foton med en specifik bølgelængde, der vil sende den op i diagrammet. Når elektronerne har været der lidt tid, kan de falde tilbage i en lavere energitilstand. De vil under denne proces udsende lys. Det er det de farvede streger viser. Når de falder tilbage, udsendes der lys med den bølgelængde, der passer med at komme fra det energiniveau, de kom fra, til det, de kommer til. De behøver ikke at falde hele vejen tilbage til grundtilstanden med det samme, men det kan de også. Energien fra grundtilstanden til N er lige med uendelig er her 21,8 gange 10 i minus 19 joule, hvilket er den energi, et elektron skal bruge for at det bliver sendt helt ud af atomet fra grundtilstanden, og der vil derved dannes et H plus ion og en E minus. Det balmer, der står i diagrammet, betegner Balmer-serien, som betegner henfaldning af et elektron fra en vilkårlig skal til en anden skal, nemlig N er lige med 2. Kun fra 3. til 6. skal vil der ved hydrogen blive udsendt et foton inden for det synlige spektrum for mennesket. Lyman alfa er en anden serie, der beskriver, når de henfalder tilbage til grundtilstanden. Her udsender de alle ultraviolet lys. Ioniseringsenergien er energien, som kræves for at fjerne et elektron fra atomet eller molekylet, som elektronet er bundet til, og få det helt ud af atomet. Ioniseringsenergien måles som regel i elektronvolt, men kan også måles i kilojoule per mol. Elektronet kan i det enkelte atom, hvilket vil være hydrogenatomet, være bundet i forskellige baner, N, givet ved bindingsenergien, hvor formlen er energien er lige med minus K over skalnummeret i anden, hvor K er 13,6 elektronvolt. Ioniseringsenergien for elektronet i den stærkest bundne tilstand, grundtilstanden, med N er lige med 1, bliver så 13,6 elektronvolt, hvilket passer meget godt i overens med de 21,8 joules gange 10 minus 19, vi fik før. Ioniseringsenergien er altid positiv, og størrelsen udstiger noget om systemets stabilitet. For atomer har helium den største ioniseringsenergi, og cesium den mindste, hvilket svarer til, at helium er det mindst reaktive stof af alle grundstoffer, og at cesium befinder sig i den anden ende af reaktivitetsskalaen. På billedet man kan se, viser det, hvor meget ioniseringsenergien er for de forskellige atomer inden imellem de forskellige ædelgasser. Man kan derfor se, at helium har den største, og så falder ioniseringsenergien for ædelgasserne, som man kommer fremad. Da den yderste elektron i alkalimetallerne altid har den samme ladning på plus 1, så vil den faktor, der påvirker ioniseringsenergien, være distancen fra det yderste elektron ind til kernen. Siden denne distance stiger, som vi kommer ned igennem gruppen, vil det yderste elektron føle sig mindre tiltrækket til kernen, og derved vil ioniseringsenergien falde. Når vi har ioniseringsenergien, kan man også sagtens snakke om elektronaffinitet. Ioniseringsenergien handlede om, hvor meget energi der skulle til for at skubbe et elektron ud af et atom eller et molekyle, hvor ved elektronaffinitet handler det om, hvor meget energi der skal til, eller hvor meget energi der bliver udsendt, når et elektron bliver tilføjet til atomet. Generelt set er elektronaffinitet den energi, et atom eller molekyle vinder, når det optager en elektron og bliver en negativ ion. Elektronaffiniteten kan både være positiv og negativ. Af alle atomer har klor den største elektronafinitet. Hvis man skal se på elektronaffiniteten af de forskellige
atomer igennem det periodiske system, kan man se, at vores ædelgasser ligger rimelig lavt. Derudover kan man se, at stoffer i anden hovedgruppe ikke ligger særlig højt, men hvorimod stoffer i første hovedgruppe ligger højere end dem i anden hovedgruppe, og fra anden hovedgruppe og frem til syvende hovedgruppe stiger det generelt. Udover i femte hovedgruppe, hvor den falder igen. Elektronaffiniteten er størst ved de atomer, der ligger i syvende hovedgruppe. En elektrons bevægelse i et atom kan beskrives ved hjælp af 4 kvantetal. N, L, M og S. De beskriver en matematisk funktion, som er en bølgefunktion. Og denne matematiske funktion afhænger både af x, y og z og af tiden. De giver noget information om elektronens energi og dens afstand fra kernen med mere. Hvis man tager bølgefunktionen i anden over et bestemt område, kan man finde sandsynligheden for at træffe elektronen i dette område. Inden for atomorbitaler findes der også forskellige kvantetal. Der er blandt andet n, som beskriver hvilken elektronskal man er i, og derfor kan den kun antage sådan hele tal. Der findes også L, som beskriver formen på elektronskyen eller på orbitalen. For at finde dens værdi tager man skalnummeret og trækker 1 fra, og så kan den have alle de tal, der er fra 0 og op til det tal, man får der. Disse orbitaler kommer vi ind på igen lige om lidt. Men de fyldes op, ligesom skemaet viser på billedet. Kvantetallet M beskriver er det magnetiske kvantetal og beskriver orienteringen af den orbital, man har, hvordan den ligger i rummet, om den følger x, y eller z-aksen. Dens værdier afhænger af L, og for når L er lige med 0, hvilket er i første elektronskal, der er M også 0. Men når L er 1, så kan M antage værdierne minus 1, 0 og plus 1. Og sådan fortsætter det egentlig. Så når det er, at man har L er lige med 2, så kan M antage værdierne minus 2, minus 1, 0, plus 1 og plus 2. Det sidste kvantetal er S, og det er spin-kvantetallet. Den kan kun antage 2 værdier, plus en halv og minus en halv. Da elektronen har en negativ elektrisk ladning, vil den, når den roterer om sin egen akse, virke som en lille stangmagnet. Og plus en halv og minus en halv beskriver de 2 mulige tilstande, den kan være i spin, som er spin op eller spin ned. Og det svarer så til, at elektronen enten spinner højre om sig selv, eller venstre om sig selv. Og hvis man skal vende spinden, så kræver det altså noget energi. Når vi snakker atomorbitaler, findes der 4 forskellige. S, P, D og F. De ser alle sammen forskellige ud, og her på billedet vises der en S-orbital. Den er rund som en kugle. Den næste orbital er en p-orbital. Den ser ud som man kan se på billedet og ligner lidt et 8-tal eller et uendelighedstegn. Den kan vende i 3 forskellige retninger, x, y og z, og det kan man se på billedet. Den første er en px, fordi den følger x-aksen, den næste er en py, fordi den følger y-aksen, og den sidste er en pz, fordi den følger z-aksen. De sidste 2 er lidt mere komplicerede og ser ud som billederne. De kan vende i nogle flere retninger, og derfor bruger vi som regel ikke dem, når vi arbejder på det her niveau. I s-orbitalerne kan der være 2 elektroner. I p-orbitalerne kan der være 6 elektroner. I d-orbitalerne kan der være 10. Og i f-orbitalen kan der være 14 elektroner.
Når man skal fylde op med elektroner inden for de forskellige atomer, så starter man med at fylde op med i de orbitaler, der har den laveste energi. Og det er s-orbitalerne. Man følger simpelthen det diagram, man kan se herovre på siden. Så man fylder først 2 i S. Den vil så hedde 1S, fordi det er i første skal. Så fylder man op i den, der hedder 2S. Når der er blevet fyldt 2 i sådan en S, så vil man kalde den 2S i anden. Hvis der kun er 1, vil det være 2S i første. Så fylder man op i 2P, 3S og så 3D eller 3P. Så skal man lige lægge mærke til, at den faktisk fylder op i 4S eller orbitalen, før den fylder op i 3D orbitalen. Og det er simpelthen fordi, at 4S orbitalen har et lavere energiniveau, end den har i 3D orbitalen. Grunden til, at p-orbitalerne kan fyldes op, eller kan vende på 3 forskellige måder, er fordi, at når du har kvantetallet L, når det er 1, så har du jo 3 forskellige værdier for kvantetallet M, som beskriver i hvilken retning den vender. Det er også derfor, at når du har L er lige med 2, så har du 5 forskellige måder, den kan vende på, og derfor kan D vende på 5 forskellige måder. Der kommer senere eksempler på, hvordan disse fyldes op inden for nogle forskellige atomer. The Aufbau Principle er på dansk opbygningsprincippet, og det beskriver den måde, hvorpå man opfylder orbitalerne med elektroner, og i hvilken rækkefølge man gør det. Der findes 3 regler inden for det. Først så er der, at det er den lavest muligste energi, der først bliver fyldt. Det vil sige, at orbitalerne opfyldes fra nedenad, hvis man kan sige det på den måde. Og derfor fyldes det op i den lavest mulige orbital først, og dernæst så mange som muligt i den næstlaveste, og så videre. Den næste regel er Paulis udelukkelsesprincip, som siger, at 2 elektroner i samme atom ikke kan have det samme sæt kvantetal. Derfor vil 2 elektroner i samme orbital have et modsat spin. Den tredje regel er Hunds regel. Det er, at orbitaler med samme energi, f.eks. 2px, 2py og 2pz, besættes med elektroner, så der dannes flest mulige parallelle spin. Det vil vi se lidt mere på, når det er, at vi begynder at fylde og komme med eksempler inden for elektronkonfiguration. Når man fylder op i forhold til The Aufbau Principle, vil man fylde op i den måde, der står her på billedet, hvor man fylder op i kasser nedefra. I hver af kasserne kan der være 2 elektroner, som vil beskrive et spin i hver sin retning. Som man kan se, så vil 4s-orbitalen fyldes før 3d-orbitalen. Der vil nu komme nogle eksempler på atomers elektronkonfiguration. Vi starter i det simple og starter med brint. Den her har kun én elektron, og derfor vil den blive fyldt op i sin 1s-orbital. Den vil derfor komme til at hedde 1s i første. Hvis det skal være lidt sværere, kan vi tage fosfor. Den har 3 skaller, og den vil derfor have fyldt alle op i sin første skal og i sin anden skal. I sin tredje skal har den fyldt sin s-orbital op, og den har fordelt sine resterende elektroner ud på de 3 dele af sin p-orbital. Derfor har vi de 3 spin i samme retning, da det følger Hunds regel. Fosfor hedder 1s i anden, 2s i anden, 2p i 6, 3s i anden og 3p i tredje.
Når man kommer op i grundstofferne, begynder det at blive lidt mere indviklet. Man kan for eksempel tage jod, der er nummer 53. Den har fyldt sin første, anden, tredje og fjerde skal op, og er i gang med at fylde sin femte skal. Jod har elektronkonfigurationen 1s i anden, 2s i anden, 2p i 6, 3s i anden, 3p i 6, 4s i anden, 3d i 10, 4p i 6, 5s i anden, 4d i 10 og 5p i 5. Man har derfor besluttet, for at det ikke skal være så indviklet, at man kan skrive det foregående ædelgas, og så kan man bare putte de resterende ind. Så den kan også hedde krypton, 4d i 10, 5s i anden og 5p i 5.